510 er en såkaldt fibershot mobil, og den har 3,2 megapixels kamera. Dog efter at have prøvet det her, jeg kan ikke prøve det helt i virkeligheden, der er det ikke særlig godt. Den her bagklap, den er svær at få af, men billedkvaliteten er ikke særlig god, og man oplever ikke den der gode billedkvalitet, som CyberSocial ellers har meget erfaring med at kunne levere et godt billede. Det oplever man ikke så meget her. Det er det mere til sådan lidt sjov, man skal bruge det til. Knapperne. Sidste gang, at jeg sagde det, så synes jeg, at de er lidt små, det er de også. Men til sådan nogle små klavierfingre, som jeg har, der kan man faktisk godt vende sig til dem. Men hvis du har nogle lidt større fingre, så er det formentlig ikke noget for dig. Ellers, ja, så er det jo en klassisk Sony Ericsson. Mediemenu, fin musikafspiller, god billedfremviser. Og det, der er ret fedt ved det her Sony Ericsson, det er, at deres menuer og den måde, som hele systemet er bygget op på, kan ikke gøres meget bedre end Java-telefon. Og det prøver lige også at se, hvor den flot en menu her med at gøre her. Det er utrolig godt ting. Internetmæssigt, ja, der er det igen det almindelige, men det er fint nok til, hvis du bare skal bruge det en gang imellem, så er det faktisk ret fint og godt fundet på. Men ellers, så det der ligesom skal sælge den her og gøre den til noget specielt, den kan alt det der inden for standardområdet, tracker, MP3-afspiller, FM-radio, kamera og sådan nogle ting. Det er ligesom selve menusystemet, den er utrolig praktisk og nem i brug, og også meget lækker at bruge i virkeligheden. Men sammenlignet med f.eks. andre, lige før der så vi på den her 715. Jeg synes, den er mere interessant, for den har en Walkman afspiller, og faktisk den her har lidt bedre farvegengivelse, end den her har. Så på det punkt, den egentlig skal sælge sig for, klarer den dæk særlig godt. Men som almindelig telefon kan jeg kun sige, at den fungerer fint. Så hvis du kan finde den billig, og du ikke behøver at have de mest eksotiske funktioner, så er den et fint valg for dig. Det var så det lille bitte smugkig, jeg kunne tage. Man kan ikke brugte dem i lommen og selv prøve dem, men det er i hvert fald så lige den første følelse, hvor jeg kunne prøve dem i virkeligheden. Men det var den video for den her gang. Vi ses.